fundamental ændring af vores børns skoleliv. Og den ændrer meget ved vægtningen af de evner og kompetencer, som vi har prioriteret i folkeskolen i rigtig, rigtig mange år. Vi er her på skolen og skal blive ved med at være et alternativ til det nye skoleliv, som kommer med reformen. Ikke fordi det udelukkende nogle dårlige ting, det gør det slet ikke. Men vi skal fortsat her på skolen være et forpligtende fællesskab, hvor eleverne både lærer de faglige kompetencer, men også bliver udfordret kreativt og musisk, og får at tro på sig selv og deres egne evner, som skal ruste dem til morgendagens samfund. Det fællesskab, det skal fortsat bygge på et samarbejde mellem eleverne, skolen og jer forældre. Mere end nogensinde har vi brug for hinanden for at kunne fastholde fællesskabets værdier og det gode skoleliv, som Holbæk Lille Skole står for. Samtidig må vi heller ikke lukke os inde i vores eget lille lukkede fællesskab. Vi skal turde slå portene op og være åbne over for nye strømninger og idéer. Derfor bruger vi også næste år til at kigge folkeskolereformen efter i sømmen. Hvad vil give mening for vores skole og vores måde at undervise på? Vi ved allerede nu, at børnene i slusen vil få flere timer næste år. Læring og bevægelse vil blive en større del af undervisningen. Og skolens pædagogiske personale arbejder målrettet på konstant at nytænke og udvikle undervisningen for at gøre den vedkommende for eleverne. Som forældre vil I også næste år møde engagerede voksne, der interesserer sig for jeres børn, og som ser det som deres fornemmeste opgave at skabe den bedst mulige skole for dem. Vi glæder os til næste år. Vi glæder os til at gøre en god skole endnu mere spændende og skabe et godt skoleliv for børnene, hvor der både vil være plads til det enkelte barn, og hvor fællesskabet stadig vil være i højsædet.